Det er fandme for klamt. Han snakker sådan meget feminint. Ja, at håndboldpiger, de er altid læbe. Jeg kan ikke lide bøsser. Behåret diller. Jeg synes egentlig, det er ret klamt. Jeg synes, de er nuttet. Lidt tøset. Bøsserøv. Det er klamt at være bøsse. Hej og velkommen til Operation H. Mit navn er Tina Nikolajsen. Det store spørgsmål i dag er, hvad er folks forhold til homoseksuelle? Hvilke fordomme har de, og hvorfor? Det vil vi tage på gågaden i Sønderborg og finde ud af. Jeg står nu på gågaden i Sønderborg. De homoseksuelle gemmer sig derude et sted. Men hvorfor? Svaret, det finder vi hos det almene menneske. Hej, mit navn er Tina Nikolajsen. Jeg kommer fra Operation H. Må jeg stille et par spørgsmål? Hun havde desværre ingen kommentar. Synes du, det er i orden at være homoseksuel? Ja. Nej, jeg synes egentlig, det er ret klamt. Det synes jeg er helt i orden. Altså, det bliver jo folks eget problem. Ej, jeg synes fandme, det er for klamt. Ja, jeg synes, det er helt i orden at være homoseksuel. Altså, det er noget, man træffer det er noget, man selv vælger. Sådan, træffer sit eget valg. Ja, jeg synes, det er helt i orden. Min søster, hun er det selv. Hvad synes du om folk, der har fordomme over for homoseksuelle? Det synes jeg ikke er helt fair. Altså, det er, når man har lov til at have sin egen seksualitet. Altså, jeg synes også, det er i orden at have fordomme over for homoseksuelle. Altså, man er jo den person, hvad man er. De holdninger, som man har, dem skal man stå ved. Ligesom hvis man er homoseksuel, så er det den holdning, man har, det man kan lide. Og folk, der har noget imod det, de skal også have lov til at have noget imod det. At de har et problem, fordi der er så mange af dem efterhånden, så altså, det er jo deres problem, ikke de homoseksuelle. Synes du, at der er mange ting, der sætter grænser for homoseksuelle? For eksempel sport? Ja, altså i sport kan det godt være, at der er nogle fordomme. Altså, skal vi gå i bad med ham efter træning og sådan noget? Men... Nej, jeg mener, de bør kunne være med i alle sportsgrene. Mener du, at homoseksuelle burde have samme rettigheder som heteroseksuelle? For eksempel vedrørende ægteskab eller adoption? Helt sikkert, fordi det handler jo ikke så meget om man er tiltrukket af en af det samme køn, men om, at der er nogle ting, man gerne vil, så selvfølgelig skal de det. Det er jeg lidt i tvivl om. Ja, det synes jeg også, de skal. De kan være lige så gode forældre, som en mand og en kone kan. Og de skal også have rettigheder til at gifte sig. Når de elsker hinanden, så hvorfor ikke give dem lov til at gifte sig også? Og få børn synes sammen. du, det er mere i orden at være lesbisk, end det er at være bøsse? Ja, det synes jeg da vel. Hvorfor synes du det? Fordi at vi finder det mere normalt, hvad man kan sige, sådan drenge, der får man den jo i røven. Hvordan mener I, at I kan spotte en homoseksuel på lang afstand? Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Han er bukserne højt op og meget femset, har sådan en speciel gang. Sådan som de går, og som de ser ud. Hvis nu en bøsse kommer med sådan noget pigetøj, hvad man sige, og går lidt spastisk. Vi er nu taget ud på en almindelig folkeskole for at høre, hvad eleverne der har at sige om homoseksualitet. Synes du, det er i orden at være homoseksuel? Ja, til en vis grænse, der er det der i orden. Det afhænger sådan rimelig meget af, hvorvidt man påvirker det andet samfund. Og det er lidt ligesom man kan sige med de sindssyge, som man også har samlet et bestemt sted. Der kunne man måske også tænke sig, at man kunne samle homoseksuelle et bestemt sted. Ej, det er pisseklamt. Jeg synes, det er okay for dem, der gerne vil det. Jeg synes, at det er unormalt. Det normale det er, at en mand og en kvinde skal være sammen. Ikke at det er 2 herrer eller 2 damer. Selvom 2 damer, det måske godt være lidt frækt, men det er sådan en anden sag jo. Hvad synes I om homoseksualitet? Jamen, det er en sjælden ting, man ser her i dagligdagen, men jeg synes også, det er rimelig klamt, at 2 drenge har samme leje, eller de knuser eller krammer eller noget som helst. Det er unormalt, synes jeg. Og det, de får den i røven, det er sgu ikke lige. Det er lidt ulækkert, synes jeg. Hvorfor synes I det? Ja, altså, det er jo nok, fordi vi selv er en dreng, og så kan vi ikke lige rigtig forestille, at vi får en i røven. Så, altså, dillerbummelum. Den holder sgu ikke. Nej. Mener du også, du ville kunne spotte en homoseksuel på afstand? Ja, men det kommer an på, hvis det er sådan meget feminin eller så videre, der går i stramme bukser, hvidt og lyserødt og så videre, så videre. Hvad så, hvis det var en lesbisk? Så tror jeg ikke, jeg ville kunne spotte det. Jeg har sådan en hjemmeside, eller jeg oprettet en på sådan en hot.dk, og der så jeg sådan en læppe med fuldstændig piercinger i hovedet. Hun var læppe. Hvis der sådan kommer løbende på en ret sjov måde, eventuelt hopper lidt ligesom Ole Henriksen, eller
Så ja, og ofte der kan man også godt se det på tøjbeklædningen. Det er gerne meget farverigt, optimistisk, og de giver en vis udstråling i den måde, som det lidt går. Og det kan godt være noget med, hvor de eventuelt svinger lidt med skuldrene, eller som jeg selv siger, halvløber ned af strøget, eller et eller andet. Så på den vis, der vil jeg jo godt kunne spotte i hvert fald de fleste af tilfælde. Tror jeg ved det ikke, men samtidig kan man godt, hvis de har en eller anden frisyre, eller de går i tight siddende bukser og læder, jeg ved ikke, ja, det er måske. Ja, jeg tror sgu ikke, jeg vil kunne, men det er nok mere på stemmen, hvis det er, for de har sådan en ulækker stemme. Tit og ofte går han på en meget feminin måde, selvom jeg måske selv gør det, men derfor har det ikke noget med det at gøre, men tit og ofte, hvis man bare ser dem gå, det tøj, de går i, hvordan håret ser ud. Synes I, det er mere acceptabelt at være lesbisk, end det er at være bøsse? Det synes jeg faktisk, det er, selvom det lyder lidt underligt, men to piger, man ser jo ofte i dagligdagen, at to piger, de krammer og kysser til fester og sådan noget, ja. Det synes jeg er okay, men drenge, det går sgu ikke. Ej, jeg synes faktisk, at det virker mere naturligt med to piger. Der er mange blandede følelser omkring homoseksualitet. Hvis du nævner homoseksuelle, snakker de fleste ofte som bøsser og nævner stort set ikke lesbiske. Modsat de unge på folkeskolen, synes de fleste på gågaden i Sønderborg overraskende nok, at det var meget acceptabelt at være homoseksuel. Måske er homoseksualitet på vej til at blive mere acceptabelt i Danmark. Dette er afslutningen på Operation H for denne gang. Se med i næste uge, samme tid, samme sted. Hej hej!